I familien. Ja. Ja. I dag skal vi smage en chili. Vi er lidt i tvivl om, hvad det er for en. Nej, for vi ved det. Nej, det gør vi da ikke. Vi ved det da ikke. Det er hjemmedyr. Skal vi ikke bare gå i gang? Jo. Vi plukker den direkte fra træet. Hvad for en skal vi tage af den? Vi skal tage den lille. Den lille? Er det den her? Det er der stærkest. Nej far, du skal klippe den. Nå, okay. Ja. Så klipper vi den. Det er lidt af en... Få mig på at holde. Det er en lækker fyr. Jeg skal altid huske lige at... Nej far, Hvad gør jeg du forkert? gør det helt forkert. Nej. Hvad gør jeg Vi forkert? skal jo først skære. Nej. Jo, vi skal først skære. Nej far, så ved jeg, hvordan vi skal dele den over. Hold da fest, det er godt nok en fræk fyr. Så skal vi gøre sådan her. Pas på fingrene. Skal jeg hjælpe dig? Ja, og jeg skal Den er vist ikke helt og lige, jeg den skal der have delt. den lille. Er den lige delt? Ja. Jeg skal have den lille, fordi... Okay, jeg skal måske lige skrave her. Dem skal vi igennem, fordi vi skal jo lave nogle flere. En flere. Nå, er det kerner? Ja. Nå, ja. Det skal lige tørre, så skal vi igennem. Okay, så døber vi. Skål. Det er en utrolig frisk og lækker smag. Er den slet ikke stærk? Nej. Og lidt. Ja, det kommer snigende. Det er en jalapeno, den her. Ja, men den er god, ikke? Ja. Den er helt perfekt. Nu tænder jeg. Goddag. Goddag Og velkommen. og velkommen. I dag skal vi smage på vores hjemmelavede chili. Smager vi en hver for? Skal vi tage en hver? Nej, det tror jeg ikke. Men Vi plukker dem direkte fra træet. Det har været en utrolig god chili-sæson i år. nej far, vi skal sgu da ikke have en hver. Skal vi ikke have en hver? Jo. Okay. Du kan bare spytte den ud. Vi aner ikke, hvad det er for en art, men de Far, det er ser... en habanero et eller andet. Okay, det er en habanero et eller andet, men de ser godt nok farlige ud. Er vi klar, Karen? Far, jeg skal lige se, om det er sådan en rigtig... Vi skærer dem lige... Jeg skal lige se, om det er den, jeg prøver at tænke på indeni. Nu skal jeg lige se. De ser giftige ud, de her fyre her. Men den er jo ikke helt udvokset. Jo. Det er en lemon. Okay. Vi døber lige vand. Men, den er altid skal. Så kører vi. Skål. Husk Jeg at har tykke. faktisk lige taget tungen på. Husk at tykke mindst 30 gange. Du spytter det ud, Karl, hvis det er. Ja. Skål. Man skal tygge den rigtig godt, ikke? Det er godt nok en frisk fyr, den her. Er den god? Nej. Ja, den giver sved på panden. Det er maven, der takker. Ja, tak fordi I så med. Og ja, det var sådan det, jeg må sige. Hej hej.